Hej, Skorpion! Så blev det september måned, og du er sikkert dødspændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her læsning til Skorpionen, Sol, Måne og Ascendant. Lad os skynde os at komme i gang, fordi der sker jo meget i dit liv på nuværende tidspunkt. Det første kort, du har fået, det er Judgment. Og det første, der ligesom slår mig, og det jeg kigger efter, det er de her kister, der er i baggrunden. Så det her med at genopstå på ny, at det ligesom en genfødsel, kan man godt sige. Du har været igennem den her forandringsproces, og nu står du altså på den anden side, lidt sårbar. I det her tilfælde, der viser sårbarheden af nøgen, at vedkommende er nøgen. Hvad hedder det? Så du føler dig måske lidt nøgen eller lidt blottet for omverdenen. Det har været en svær periode. Vi har tørkenen, som simpelthen har gjort, at jorden er begyndt at krakelere. Så du trænger i den grad til næring og kærlighed og omsorg. Men fra at være kommet fra svære tider, hvor det har været svært at komme frem, det har været svært at tage et skridt i det hele taget, fordi der har været så meget modgang, så begynder det altså at lysne nu. Vi har ørnen, og ørnen er for mig en symbol på universet, der kommer og guider os og hjælper os til rette, hjælper os på vej. Solen kommer med kærlighed og omsorgsfuldhed, og det her med at få glæde ind i sit liv igen. Så du står altså i den her forandringsproces. Tingene har ændret sig. Du har ændret dig. Du er genopstået med frisk sind, med nye øjne, med din indstilling til verden, til livet, har ændret sig. Og nu begynder det sjove, altså. Det næste kort, du har fået, er The High Priestess. Og vi har, jeg skal lige have lidt tættere på her, vi har guldnøglen og sølvnøglen. Så du får altså nu nøglen til at åbne døren til noget nyt og noget spændende. Så er spørgsmålet bare, om du turer åbne den. Nøglen til at forstå din indre feminine side, til at forstå de hemmeligheder, de tanker, som du har dybt inde i dig selv. Hvad hedder det? Vi har, jeg ved ikke, om du kan se det, men det er altså en lyseblå himmel med lyse skyer. Så vi har de positive tanker, du er positiv omkring din fremtid. Alt det, som der har været svært, er overstået, det er forbi, og nu begynder der en ny begyndelse for dig her i september måned, og det trænger du i den grad til. Du trænger til forandring, og du trænger til, hvad hedder det, nyheder, gode nyheder. Det næste kort, du har fået, det er det mønternes knægt. Og det første, der skinner i mine øjne, det er den her rose, eller den her blomst, han har på ryggen. Og jeg plejer at sige, at når vi har med blomster at gøre, så handler det om, at vi spirer, at vi udvikler os rent menneskeligt, at vi gennemgår eller har gennemgået en forandringsproces, så der sker rigtig meget med dig for tiden. Og det kan man nærmest heller ikke undgå andet, når man går fra graven af, og så til at være genopstået. Altså, at du nærmest er gået fra, at du har isoleret dig fra hele omverdenen, og nu er du altså klar til at vise verden, hvem du er.
Og det gør du så sandelig også, fordi nu har du vendt dig mod fremtiden. Du har vendt dig til, at nu skal der altså ske noget nyt. Der skal ske noget spændende. Han står og kigger på den her mønt. Og jeg kan næsten se det glade ansigt af det her med alt det nye og alt det spændende, der skal til at ske i hans liv. Vi har bjergene ude i baggrunden, og bjergene symboliserer meget det her ups and downs, som der har været i din fortid, altså i tiden op til i dag. Så det har været en svær periode for dig at komme igennem. Det har været svært at komme til det sted, hvor du er på nuværende tidspunkt. Men husk lige at klappe dig selv på skulderen, fordi yes, du kom så langt, og du har knoklet for det, og du fortjener altså at blive nusset lidt på kinden og fortælle dig selv, hvor fantastisk du er. Vi har et horn hernede i bunden, og hornet, det symboliserer, at der er noget, du gerne vil sige. Så hvem er det, du gerne vil sige noget til? Det står godt nok bag ved dig, men jeg har lyst til at tage fat i det her horn og puste i det. Så spørg dig selv, hvad er det, du ikke har fået sagt, som du lige trænger til at få sagt højt? Måske i virkeligheden det handler om, at du får sagt, hold kæft, hvor jeg er sej. Kig dig selv i spejlet og giv dig en stor krammer og sige, jeg elsker dig. Jeg elsker dig over alt på jorden. Måske det er det, du trænger til at få sagt. Men der er altså gode tider på vej. Der er harmoni, og der er glæde, og mønten kommer virkelig med noget stabilitet i dit liv, og det trænger du i den grad til. Men du er altså også i den her forandringsproces, at du er virkelig i gang med at flytte dig. Vi har 6 svær, og 6 svær handler om at flytte fra A til B. Måske du i virkeligheden står og skal flytte rent fysisk, men det vil jo ikke gælde alle derude. For de fleste vil det handle om, at de simpelthen flytter sig rent mentalt. Altså flytter sig fra at være i det her i den her boble, i den her ensomhed, til at alliere sig mere med andre mennesker. Men der er i hvert fald en flytning på vej. Vi har vandet hernede, og vandet er godt nok i bevægelse, men der er ikke store bølger eller noget som helst. Så dine følelser bliver altså mere stabile, og du bliver mere og mere tro med dig selv, hvilken retning du skal gå. Og vi har universet, eller vi har alle stjernehimlerne herom. Du kan næsten se, hvordan det glinter kortet. Og stjerner er jo symbol på, at universet guider os på vej, så du bliver altså hjulpet i hele den her proces. Der er ovenikøbet en, der styrer skibet for dig, eller båden, whatever. Men en ting er sikkert, det er, at du fortsætter fremad, og der er altså det her skift i dit liv. Så om du flytter fra A til B, eller om du flytter dig rent fysisk fra A til B, det er, hvad hedder det, det er forskelligt for jer alle sammen. Det sidste kort, jeg har trukket, det er dit bundkort, og det er magikeren. Og magikeren kigger frem. Tingene har ligesom kørt i ring. Vi har evighedstegnet heroppe. Så tingene har kørt i ring for dig. Det har været svært at komme til der, hvor du er på nuværende tidspunkt. Det har været svært at se skoven for bare træer, men nu begynder det ligesom at blomstre, det begynder at lysne sig for dig. Du kan se en ende på de konflikter, du har stået i, og dine tankemønstre, de begynder at blive bedre, eller blive mere positive. Han står med et lys. Og det her med, at man ikke, der er et citat, der hedder, man må ikke brænde sit lys i begge ender. Men i det her tilfælde, der brænder lyset altså i begge ender. Så det her med, at der er ikke kun én løsning på
på tingene. Der er flere løsninger. Det handler om, og hvordan du kigger på tilværelsen, hvordan du kigger på dig selv. Og du er kommet så lang vej, nu er du i mål. Når vi har magikeren, så sker der ofte noget magisk i vores liv. Så september måned bliver jo fantastisk for skorpionen. Tingene begynder at fæstne sig. Tingene begynder at sætte sig fast. Det, der er enormt vigtigt, det er, at du bruger din imagination, at du bruger din fantasi, og spreder vingerne og viser verden, hvor fantastisk et menneske du er. Så har du sensuality, som også handler om, at alting sker til sin tid. Og selvom at du vil ønske, at tingene skete i dag, så kan det altså godt være, at de først sker om 14 dage eller om 3 uger. Der er en mening med alting. Det vigtigste er bare, at du husker at trække stikket og bruge noget tid alene på dig selv, fordi du har også brug for at restituere, særligt oven på den periode, som du lige har været igennem, for det har været en svær tid for dig. Det næste kort, du har fået, det er sensualitet. Udtryk din sensualitet. Så både for dig, der er i et fast forhold, og for dig, der er single, ud og vis, hvor yndefuld du er, og hvor blid og mild et menneske du er. Fordi det vil også komme igen til dig, og du har i den grad brug for at modtage på nuværende tidspunkt. Så har du fået guldsmeden. Lev livet fuldt ud. Det taler jo nærmest for sig selv. Altså, så det her med at have de positive tanker, fokusere på det, der gavner dig. Hvad er målet? Nogle gange der skal vi ikke sætte de der langsigtede mål. Det kan være, hvis du har en svær periode lige nu, så kan det være, at målet bare er at få noget at spise, eller at vi tager den minut for minut, eller time for time. Vi behøver ikke altid at gå efter de store ting her i livet. Tag livet i det tempo, som du magter her og nu, og overøs dig selv med komplimenter, og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for du er ikke mindre end fantastisk. Det sidste kort, jeg har trukket til dig for september måned, det er hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i september. Og du har fået tilgivelse healer. Det er tid til at give slip på undertrykte vrede, da det står i vejen for din sundhed og lykke. Så ud og reagere. Ud og slå på boxingpuden, eller råb ind i hovedpuden, eller gå ud til vandet og slå smut. Whatever that works. Men plej dig selv og ud med vreden, så den ikke ophober sig inde i dig. Og så husk at bruge noget tid på dig selv. Det var, hvad jeg havde til dig, kære skorpion, for september måned. Jeg håber, at du kunne bruge det til noget. Tag det, du kan bruge, og kast resten til siden. Kig eventuelt dit månetegn, eller ascendant nogle gange, der resonerer de altså bedre. Jeg vil gerne sige tusind tak for al den opbakning, jeg har fået. Det er virkelig overvældende. Jeg har haft næsten 17.500 besøgende bare i august måned på min hjemmeside. Og det havde jeg da ikke i min vildeste fantasi regnet med. Og det kan kun lade sig gøre ved hjælp af dig. Så tusind tak, fordi du er her. Du har en kæmpe stor betydning. Og uden dig kunne det her altså ikke lade sig gøre. Så tak for dig. Send mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi igen i oktober måned til en ny læsning. Ha' det fantastisk. Hej hej.